Det er showtime! Penge, venner, penge. Og nu hovedattraktionen. Nej! Han Sam! Hvor er han Sam? Nej. Hvad skal jeg stille op? Nej jo. Kom nu, tag telefonen. Det er mig, det er jeg er i en nødsituation. Ja, det har vi alle, men hør, det skal være i aften. Men det... Ja, okay, men så straks i morgen tidlig. Den er væk! Det er forfærdeligt, min arm er fuldstændig væk! Så kom her, lad mig lige se. Det er bare gået op i søvnen. Det er nemt at reparere. Du har faktisk været heldig. Heldig? Er du vakuumpakket? Jeg har mistet min arm! Og hvad så? Lad ham gå! Han styrer bare Anders vil elske at lege med en enarmet cowboy-dukke. Nej, Jesse, du ved godt, han ikke ville overleve en time på gaden i den tilstand. Det er en farlig verden derude for et legetøj.